Velkommen ind for her i Unibet Expert TV-studiet. Vi skal tale om et par af ugens NFL-kampe, og den første, vi kigger på, det er Buffalo Bills mod Houston Texans. Vi går ind i december måned, og derfor så begynder det at snærpe lidt til for de hold, der gerne vil med i slutspillet i næste måned. Søndag, der møder Buffalo Bills, altså som sagt Houston Texans, og det er jo to hold, der begge håber på at komme med i slutspillet. Og Jesper Elming, vores faste NFL-ekspert, du er med mig her. Gør de så det, kommer med i blandt de sidste hold i januar måned? Jeg vil sige, Buffalo Bills, de får det svært. De er 5-6 på det her tidspunkt efter 11 kampe og med 5 kampe tilbage. Så lige før jeg vil sige, at Rob og Stubb skal vindes, for at de kan få for at få en wildcard-plads. De har tabt 3 ud af deres seneste 5 kampe, og de når ikke at indhente New England Patriots. Det er jo selvfølgelig soleklart for enhver. Men de skal håbe på et wildcard, og den er der, men det kræver, at de får nogle sejre her til allersidst. Og de er jo ikke enige om at i divisionen at kæmpe efter en wildcard-plads. Der er altså også New York Jets, som på det her tidspunkt ligger foran Buffalo Bills. De to mødes i uge 16 i det, der kan blive en altafgørende kamp i AFC. Øst er det selvfølgelig for den her bejler til en wildcard-plads. Hvis man så kigger på Houston Texans, så synes jeg, at de ser mere og mere ud til at være et hold, der cruiser direkte mod slutspillet. De har vundet 4 kampe i streg nu. De spiller så sindssygt på forsvaret. De holdt New Orleans Saints uden et touchdown i søndags. Det er første gang i 10 år, at Saints ikke har scoret et touchdown. Så det her forsvar har virkelig fundet sig selv og spiller, jeg vil sige modbydelig fodbold, altså på den gode måde, ikke? For at virkelig lukke ned for modstanderne. Og Houston Texans, jamen de er farlige på det tidspunkt. De er 6-5 nu, ligger på en del førsteplads med Indianapolis Colts i den her lidt svage AFC Syd. Det, der er rigtig vigtigt for Houston Texans, selvfølgelig er det at vinde over Buffalo Bills her i weekenden, men det er også, at de 3 sidste kampe, de har i år, altså uge 15, uge 16 og uge 17, det er mod deres divisionsmodstandere, og dem skal de bare vinde. Selvfølgelig er kampen mod Colts den allervigtigste, men de andre kampe i divisionen kan også ende med at blive altafgørende. Så jeg er helt sikker på Houston Texans. Buffalo Bills er mere sådan lidt 50-50 på. Det er, ja, den kan svinge begge veje. Og isoleret set på kampen her søndag, hvem løber så med sejren i kampen? Jamen, det er jo det herlige ved det, fordi jeg er overbevist om, at Houston Texans vinder den her kamp. Og det gode er nemlig, at Houston ikke er favoritter i kampen. Så de giver hele odds 2,25 på en sejr. Og det er altså en tidlig julegave, fordi det kører for dem. Godt spiller de på udebane. Det er udendørs i Buffalo, hvor det kan være rigtig koldt. De spiller normalvis på hjemmebane, Houston Texans. Men jeg ser det her som en tidlig julegave til folket, odds 2,25 på Houston Texans lige på. Glædelig jul alle sammen. Tak for den vurdering, Jesper. Husk, der er flere spiltip og analyser fra Jesper Elming. Du finder dem alle sammen her på unibet.dk.